Den valgte eksamenscase er den eksamenscase om Pernille, der omhandler sundhed. Min disposition har jeg vedhæftet afleveringen som Word-dokument, hvor du kan gå ind og kigge på, hvad det er, jeg helt præcis kommer ind på at snakke om. Det første, jeg rigtig gerne vil snakke om, det er om hendes BMI, og ved udregnelsen af den, hvis vi tager hendes højde i centimeter og vægt i kilo, kommer frem til, at den er på 17,88. Kigger vi på bilaget, så betyder det, at Pernille er undervægtig. Og hvad betyder det? Det betyder flere ting. Det vil jeg komme ind på lige bagefter, fordi nu har jeg også udregnet hendes kondital. Og det har jeg gjort ved at tage hendes maksimale iltoptagelse i milliliter og dividere det med hendes kropsvægt. Og det giver et kondital på 38,88. Og hvis vi kigger på kvinder, så vil det betyde, at hun har en kondital på omkring middellav deromkring. Hvad betyder det for Pernille, hvis vi skal lave en analyse af hendes fysiske form? Jo, først og fremmest så betyder den dårlige form, det gør, at hun formentlig har et lille hjerte, og det betyder en slagvolume. Den er lav, og hun har en dårlig blodtilførsel. Det betyder, at formentlig så har hun en dårlig AV-difference, og det betyder altså, at hemoglobin og myoglobin, de er dårlige til at binde ilten. Fordi at det er jo selvfølgelig hemoglobin, der transporterer ilten rundt i kroppen, og den får ligesom ilten op med lungerne og skal have den ned til cellerne. Og ved cellerne, der er det myoglobin, der tager ilten videre og så ligesom skal binde det fast til cellerne. Den kunne man forstå ved hende her, at grundet hendes lave form og så videre, at hun nok har en dårlig AV-difference. Derudover kan det også tænkes, at hun har en meget lav maksimal iltoptagelse grundet hendes dårlige form. Hvis vi går videre til spørgsmål 2, hvordan Pernilles fysiske form kan forbedres samt hvilke sundhedsmæssige fordele det vil jo have for hende. Så har vi inddraget her en figur fra bogen, og det kan vi se, den er på side 77. Den fortæller lidt om, hvad god kost vil gøre ved din træning. Altså, hvor meget glykogen du vil have ved arbejdsstart, og hvor lang tid din krop ligesom kan blive ved med at arbejde, indtil det her lager af glykogen er gjort op. Til hendes kost, der tænker jeg, at hun skulle i hvert fald til at spise nogle flere proteiner. Og det skulle hun gøre, fordi det vil kunne opbygge hendes muskler, og dermed danne flere aminosyrer. Og kroppen skal jo bruge aminosyrer til at danne flere aminosyrer ind i kroppen, der ligesom kan udvikle hendes muskler. Derover skulle hun også spise nogle kulhydrater, for hun kunne få noget glukose, fordi glukose indgår jo i respirationsprocessen. Og hvis vi kigger på billedet her, så vil vi kunne se, at hvis hun har et højt indhold af kulhydrater i sin kost, så vil hun kunne træne længere. Hvis hun ville kunne træne længere tid, så vil hun selvfølgelig også kunne komme i bedre form. Selvfølgelig vil en normal varieret kost være bedst, men de dage hvor hun skulle træne, ville det være en god idé at have et stort antal kulhydrater i hendes kost. Derudover så tænker jeg, at hun skulle dyrke noget aerob idræt. Det vil nemlig kunne gavne hende i flere punkter. Hun kunne få større hjerte. Hun ville kunne få flere kapillærer og større kapillærnet i hendes krop. Som sagt, så vil hun også kunne få en bedre AV-difference, som der blev redegjort for i den tidligere spørgsmål. Hvad er der ved sundhedsmæssige fordele ved, at hun er i bedre form og træner? Jo, altså hun vil have mere energi i hverdagen. Hun vil have mere glæde, altså øget dopaminer i hjernen, grundet en god kost og en god træning. Hun vil undgå sygdomme. Overforkalkning vil ikke være et problem. Og hvis vi kigger på hendes respirationskoefficient, så vil vi kunne se, at den vil blive lavere, allig med at hun vil restituere meget hurtigere. Og det er jo alt sammen godt. Hvis vi kigger på denne her figur, kommer også fra bogen fra side 115, så kan vi også kunne se den her respiration i 2 udvalgte muskler, den tohodede lægmuskel og den firehodede knæstrækker. Og det viser meget tydeligt, at den utrænede respirerer rigtig langsomt, hvorimod at den trænede løber respirerer rigtig hurtigt. Hvis vi går videre til sidste spørgsmål, hvilke idrætsformer der kunne tænkes at være relevant for Pernille? Jo, hun snakker om, at hun er egentlig ikke specielt glad for træning, og hun har lige fået et arbejde med fleksible arbejdstider. Hvad vil det så kunne gavne for hende? Jo, den fjerde bølge er ikke på denne her
denne her, hvad kan man sige, bilag, som vi har fået i vores bilagsamling, men vi har arbejdet med den. Og her der skal vi se på noget uorganiseret holdidræt, fordi det uorganiserede holdidræt vil gavne hende rigtig meget, fordi hun tillægger et socialt kapital, hvis vi snakker Bourdieu, som er en senmoderne teoretiker, det tillægger hun størst betydning, det her sociale kapital. Det vil sige, holdidræt vil gavne hende stort. Det fleksible vil gavne hende rigtig meget grund i hendes arbejdstid, så hun ligesom kunne komme på, når hun følte for det. Men hun vil ligesom kunne blive mere og mere med, grundet det der holdelement i det, at hendes venner ligesom kunne trække hende med. Hun skulle danne sig en positiv diskursbevidsthed. Det er Giddens, der snakker om det, også en senmoderne teoretiker, omkring træning, så hun ligesom kunne blive glad for det her træning, og hun kunne føle sig noget sikkerhed. Hertil kommer en form for ontologisering. Hun skulle finde sig en mening med tilværelset, med idræt, fordi hun er tynd, men som der står oppe i starten af bilagsamlingen, så føler hun egentlig ikke, hun er tynd. Men det er hun, eftersom hun har en meget lav BMI. Det senmoderne samfund har jo ligesom også skabt det her skønhedsideal, og det bliver der gjort op med ved holdidræt for hende, for ligesom hun kan se, at det der med at være tynd, det er ikke altid det smarteste. Hun får se på nogle andre kroppe, nogle andre mennesker, og det kan gavne hendes psyke. Og hvis vi kigger på det sidste bilag, jeg snakkede jo kort om det sociale kapital på Bourdieu, at det er det, hun sætter størst betydning. Det vil sige, gennem holdidræt, der kan hun i hvert fald få opstillet sine behov i Maslows behovspyramide i det 3. lag. Det kan hun i hvert fald få opfyldt. Det var en kort gennemgang af min disposition. Som sagt, den er vedhæftet til opgaven, og jeg håber, at det var fyldestgørende.